Hej, jeg hedder Frans Josef, og i dag vil jeg besvare de 3 hyppigst stillede spørgsmål om brug af spraykontaktlim i tanken. Det er vigtigt at spænde slangen godt fast på begge sider. Åbn dig efter udskriften. Du skal altid ryste tanken godt umiddelbart før brug, for at sikre, at limen blandes jævnt. Et tip fra mig: hvis du ikke vil ryste tanken, kan du bare rulle den hen over værkstedsgulvet. Når du opbevarer spraykontaktlimen, må du aldrig lukke ventilen og lægge systemet under tryk til side. Klæberen har en holdbarhed på 18 måneder fra fremstillingsdatoen og skal opbevares ved en temperatur på mindst 10 grader. Retocool Osterbond Fin Fix i tanken har en stor fordel. Den giver en meget finere spraytåge og ingen spraytråde, der ligner edderkoppespind. Det gør den særligt velegnet til matte og højglansede overflader, da påføringerne er renere og finere, og der er ingen appelsinhudseffekt på overfladen. Dette var de 3 hyppigst stillede spørgsmål om spraykontakt i tanken. Hvis du har yderligere spørgsmål, er du velkommen til at skrive til os. Du kan finde mere information i vores webshop. Tak, og vi ses snart igen.